Så er man nødt til 9 måske eller andet. Ja, right. Ej, det kunne vi sagtens gøre. Forward driving. Og den her skov, den fortsætter bare i en time. Eller en anden time eller sådan noget. Det er lidt forskelligt. Altså, nogle steder så er den tynd, og nogle steder så er den så tyk, ikke? Ja. Altså, hvis jeg bliver ved med at køre, nu lige det der spor, ikke? Det var måske ikke lige så lidt ved med at køre. Nej, men... Altså, der var raffineriet, jeg arbejder på, det er så halv time op igennem skoven her faktisk. Hold da op. Så tager den her bare vej. Ja, men ikke den her vej, godt nok. Nej. Lidt mere civiliseret vej, ja. Så var det så snart, at jeg var ude og køre sådan noget deroppe for raffineriet, at en han sad i en bil og kørte, så det sagde, at jeg er nødt til at hænge på siden, fordi det var simpelthen så helt vildt. Hold da. Det var bare bilen, der skulle til at rulle over. Ja. Det var lidt... Det lyder godt nok sådan helt... Det var lidt skummelt sådan. Jeg var glad for, at ikke var min bil i hvert fald. Det havde jeg godt nok ikke tur, tror jeg ikke.